den er sten, der kun fucking liderlig og rowdy alle fucking liderlig og rowdy. Hej og velkommen til GGGG Men Gamble med Gustav og Karl Emil sgu da. Saboto! Men det er vel ikke den eneste, vi har, eller hvordan er det med... Nu må vi lige se her. Ej, lige sådan en lille en kingman. Den menneskeshop, der det Massage. Og hvad, vi har vel ikke købt bustpose? Nej, det har vi bare. En lille passion martini her. Man har flæskvær i namet. Se her. Det lyder mig ved indtag i dag. 500! Here we go. Money talk. Here comes the money. Det er godt halvt. Hvor meget giver vi den, kan du huske det, Kamil? 40 kroner. Prøv, det er sådan, man har det op, ikke? For at gå lige den Jeg samme. tænker nok sådan, har købt portevar i dag. For små konger her, og så er det vel ikke. Jo, det er han absolut. Så er der også lige Shaker Astro, lækker. Ja. Hvad Hvad kan man sige? Gambling. har du en schnitz? Den henter vi lige. Så underholder jeg lidt imens. Her har vi kvarteringen fra den menu. Vi var i menu. Vi har også været der shoppe i dag, og vi har købt FCK, tror jeg. Nu kan jeg se, at Karolines mor lige ringer. Så vi pauser lige videoen. Vi er tilbage med noget G-Man. Skal vi starte? Så var du smager godt, mand. Ja, vi er godt. Skal vi spille drum? Drummen går ud på, man kan få opgraderinger og pile, og så kan det betale sig at købe en, hvis der kommer mange pile, og ja, det er vel sådan bare det. Ja, det er egentlig meget godt forklaret Karolin her. Ja, I kan også se lidt her. Gustav er bedst til at købe bonus. Så Gustav køber bonus, og 4 i lyd, fordi at der er 4 skatters, der kommer ind nu. Kan man se her. 1, 2, 3, 4. Ja, Gulle har engang fået 5, man kan også få 3, hvis man er uheldig. Ja. Men det er på spins. Så skal man købe den dårlige bonus, for eksempel. Men vi starter ud med ikke upgrade. Ikke en gas. Det er ikke jorden indtil videre. Men der kommer den pil, vi snakker om. Det er den dårligste pil i spillet, man kan få der. Men ved du hvad? Noget topsymbol her. Måske Blade. fugle ellers. Slanger. Ej, så rammer vi den onde hylde med de blade. Men vi... Ej, der var den opgradering. Please, craniums. Og vi skal ramme kranie her. Kranie alligevel. Jeg tror, craniums havde været godt. Ladies and gentlemen. Ladies and gents. Maybe et top symbol her. Og nu taler vi engelsk. Og top symbol. Og vi er fugle. Det er ikke godt. Ramt noget med pile lige nu, har vi? Nej, det synes jeg heller ikke. Og nu er det sidste spin. Sidste spin er notorisk kendt for ikke at ramme en skid. Men ved du hvad? Fugle. Ved du hvad? Tag en så savler. Jeg kigger på fugle. Ikke chat. Jo, chat. Nu må jeg køber bonus her. Ølbonus. Jeg drikker også noget sap på det her. Skal de? Ja, det må jeg lige. Gulle tager også Saboto. Der er ikke så meget at bruge sig i. Nej. Det er Det er sådan en god røgsøl, ikke? Den er meget flad. Ja. Og så skal vi med lyd. Jeg skal folk også høre det. Det er sådan lidt hyggelig musik. Og kører dårligt snart igen. Ikke den bedste. Min Kings. Den fokuserer ikke rigtigt. Sådan der. Vi rammer næsten kranje. Slanger. Det er slanger. Det er slanger. Ja, tak. Ja, tak, som du siger. Det gør vi tit på de her gamer. Og slanger. Craniums, slanger. Ikke fugle i hvert fald. Og det er 14 kroner. Så gerne. Slanger. Yes. Er det godt? Det er 24. Så nok. Hvor ting så har vi? Nej, ikke nu. Nej. Og please. Ved du hvad? Slanger. Det er ikke helt min kop te der. Nej, vi kan ikke ramme bladeren. Fjern 4. Craniums. Ej, hvor fucking det. Fuck, det er godt ellers. Det er god pige. Ja. Fugle. Yes. Ja, hej. Ja, tak. Top symbol havde også været lækkert, men eller lækkerheden, Lækkerheden. som Gram siger. Graham. Slanger havde været. Og man kan, ja. Endelig man af. Birds, slanger. Nej, så beder jeg en birds. Undskyld, Gøl. Det må du undskylde, Gøl. Det er okay. 44. Skal Så jeg var bedst til at købe bonus, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Det var Karolin. Og vi har FCK, tror jeg, på det. Fordi vi er blevet FCK-fans. Ja. Jeg var inde og se FCK for eksempel i går. Jeg vil lige se bagpå, Karolin. Det er Dix. Kevin Dex. Kevin Dix. Jeg har Thomas. Thomas Delaney. Ja. Delaney. Og men der men gaming. Ja, de gode videoer, det her.
Jeg er så dårlig til at filme. Øj. Over topsymbolet. Nej, jo. Jeg var blevet fandme derinde. Shit. Jeg har allerede fået meget øl, mine damer og herrer. Ja, klokken er også 5. Topsymbol her. Eller noget andet. Cool. Eller noget andet. Godt sjovt. Ja, det er da i hvert fald. Det lugter af en med, vi har råd til. Topsymbol. Kranier. Lorte. 27, det er... Please. Fugle. Ja, det er også. Men det er lort. 4 pile. Jeg har snudt lige til 4 pile er rare. Okay. Vi tager lige et lille break. Så er vi tilbage de her. Ja, og vi har faktisk fortjent, mens vi har været væk. Vi har 655. Så vi er klar igen. Hvorfor har vi 600? Og vi havde 100. Ja. Og så tjener vi lige. Og jeg har købt bonus. Det bliver spændende. Jeg tager 2 øl. Og i dag er vi på Campobet, Ja, som jo er et godt casino, kan man sige. Ja. Fordi vi har tjent på det. ja, men det går ikke super godt lige nu, desværre. Nej. Og i mandag smed vi faktisk 5.000 væk herinde. Det var i Men det stopper sgu ikke. Men der tjente vi også på Leo Vegas. Det fik jo næsten max win på Rocket versus. 22.000 mener jeg det var. Ja, Ja. det var faktisk 22.300 kroner. Okay. Og så kan man så spørge sig selv, altså smed vi Topsymbol. 4.000 væk på en parkeringsplads om aftenen? Ja. Men jeg gjorde ikke. Nej. Eller jo. Fuck, det er en dårlig bonus. Og blad. Yes, det Ja. er sindssygt. Hej penge. Hej penge. 300. Hej penge. Jeg troede måske, det var lidt mere. Ja, men hej penge, sangen. Men vi er glade for high pengesangen, ja. Jeg synes, at det var Sapporo, den er lidt flad. Ja, den er meget flad. Den er lidt nede. De er spændegale over i Japan. Ja. Men Det skal bare holde sig til sushi, ikke? Og ris. Og teriyaki-sauce. Ja, og teriyaki-sauce. Og fried rice. Ja. Øj, en på første. Det kan vi jo godt lide her på kanalen. Det er Jeg sjovt. er en hel. Og fugle. Vi har ingen af dem. Små fugle. Dem, der kender sådan en lille en derude. Ja, jeg er lidt short. Og vi rammer slanger her. Ja, hvem vidste det, Karl? Det er der ikke nogen, der har sagt noget om. Ja, Chuck siger vi altid på kanalen, når vi rammer slanger. Ja, tak. Og opgradering. En opgradering til. Og kranier. Kranier er det. Topsymbol. Kranier. Så rammer vi dumme slanger. Opgradering igen. Nej, beklager. Men. Kranier, det er svære. De er svære at ramme. Slanger. Jeg kan ikke se for dig. Sorry. Fordi jeg tænker, at viewers Det spiser er også først. viewers. Ja, det er også rigtigt. Bliss. Nej, vi kan jo Bliss. Slanger er topsymbol. Slanger er okay. Det er også top. Ja, det vil jeg da også. Det vil jeg da også. Det står ikke bede om slanger lige i år. Øj, slanger. Nej! Det ved ingenting. Nej, nu er det rigtigt. Det ved ingen. Øj, Bro, fjern 3. fjern 3. En gjorde det han fandme. gjorde Og nu får vi ikke nogen pile. Bare roligt Det check. kan ske. Det kan være, at vi får 5 Man piller. har godt set det før, men det gør vi bare ikke i dag. 6 kroner. Vi har ikke fået profit nu, men måske får Vi vi. fik før. Vi fik før. Så det er et meget godt take, du har der. Ja. Vi har Det faktisk... gør vi, hvis vi sådan sidder her i en anden time. Men det er bare en anden time sigt. Så må vi bare klippe den lidt, ikke? Ja. Ellers er det bare lang. Det vil gerne gå viralt. Flere snakker om mænd i videoen. Altså, jeg vil jo gerne se en drum-video, der var halvanden time. Ja, men jeg tror måske også, vi er de eneste. Ja, okay. Men altså, du ved det jo ikke, kan man sige. Nej. Vel? Vi vil altid spørge. Hvad siger du måske? Vi vil altid spørge. Gør en mor måske? Vi har også meget dork humor her på kanalen. Ja, det er meget sådan Død noget... baby jokes primært, og ja. Vi siger jo ikke nej til en øl, kan man Nej, sige. det kan man også sige. Ikke det. Opgradering og fjern 4. Det er helt... Knip sådan lige ind. Kranier. Nej. Hvordan får vi ikke kranier der? Vi har snakket. Kranier igen. Kranier nu. Kranier. Den giver den. Jeg ved den giver den. Bro. Helvede, mand. Bro killer. Bro siger er du dårlig ikke? til at kælde. 5 pil. Skal en topsmål. Skraldebajer. Det er fordi Gustav køber, mine damer her. Nu køber Karl-Emil. Vi ved ligesom, hvad man får. jeg min Sapporo her. Det gør jeg også. Prøv at se her, chat. Hvor meget vi har. Karl-Emil har ret meget. Og jeg har... Fuck, jeg bunder lige hurtigt. Det er min nye bunderekord. Og køber bonus. Så er den købt. Det er sådan lidt aggressiv måde, jeg køber bonus på den her. Og det var ikke Richman laugh, det der. Opgradering. Pis. En opgradering. Fjern. I er ret rare nogle gange, chat. En. Fjern 2. Det Det kan være sindssygt, der er gået. Jeg håber, vi kan... sindssygt der. Jeg håber, den betaler. Det kan være sindssygt. Jeg håber, den betaler. Nej, eller lad. Vi skal fjerne 3. Please. Vi har 2. Pil nu, seriøst. Pil nu.
Baby, der rammer det. Det er i hvert fald en 20. Profit. Nej, ingen profit nu. 120 kroner, chat. Please, opgradering. Please, please. Chat. Nej, jeg får den ikke. Nej, I kom nu. 2 kroner. Stadig 80 spring her. Nej, lad nu være. Nej! Hvad havde det været penge? Ej, jeg tænkte ikke engang på profit her. Ja, det er ret nederen. Det er jo crazy. Det er crazy gammel. Hitter det? Det Det hitter. er profit, der. Det er profit. Altså, jeg kan normalt se, hvor de er henne. Okay, Bro, så det er det er profit, men jeg... Profit. Jeg købte den. Ej, det hørte noget så intet sine. Men profit. Jeg tror, vi tager den sidste drop, og så er vi på så Xmas vi drop. videre. Xmas drop. Er det med den med Det er Christmas med- Guy? Det er fordi gulden... Ja, Emil, han troede, at Santa Claus hed Christmas Guy lige før. ja, det gjorde han nemlig. Nej, det gjorde han ikke. Nej, ikke fordi han er ikke fik en Han kunne ikke lige huske, at det hed Santa. Ja. Kan du lige købe en god bonus engang her? Ja, Jeg gider ikke, at jeg har dårlig bonus mere. Ja, Chuck. Ja, Chuck. Ja, Chuck. 18 kroner. Det er overhovedet ikke, jeg tjekker for 18 kroner. Det er Men lidt... jeg tjekker for Max Fun. Jeg har fået mange Max Funs igennem min tid. 1 på Gates, og... Du har fået 3 på Flere Gates. på Gates, og så Juicy har jeg også fået nogle. Ja, vores maximum stats, det er... Jeg har bedst, Ja, jeg har ikke lige så mange. fordi Guld gamer ikke lige så meget som mig. Nej. Og jeg er også bedst til det. Det er jo også Karl Emil, der engang har smidt 32.000 væk på danske spil. Hvad vil vi gerne have her? Ikke kranier. Jeg har fået tortur. Kørte du den Jo, godt? det var meget safe, det her faktisk. Og Guld har virus på sin computer. Det er jo Karl Emil. Han har jo nogle gange ChatGPT på... Ja, Bloodline. Xmas drop. Xmas Jeg drop. lige, man skriver her. Med 2 P'er. Jeg vidste ikke, det var med 2 P'er faktisk. Hvor vi har touch computer. Ligesom dem... Lidt ligesom dem, som Anne-Marie havde. Vi hvis I har husker dem. touch computer. Okay, chat, I kan godt lige skrive i kommentarerne, om I helst ville have Touch computer. Ja, det virker. Anne-Maries Du kan Nokia lige bonus. eller Hjortøjs grønne iPhone 5C. Det må jeg Det gerne kan man skrive skrive i i chatten. chatten. Ja. Og Christine Fogh Andersen havde en orange Nokia, ikke? Jo, jeg kan ikke huske det, men Det var det, jeg muligvis. ved, fordi jeg tror, de havde tvillinger. Vi skal op på julemænd her. Ingen julemænd nu. Vi håber lidt ikke. Der var en på på sidste. 5, Det det er den, er ikke så man godt. vil have. Vi håber lidt på, at der kommer flere. Eller en re måske. En retrigger, så skal man have 3 af dem her. Ja, og det bliver det svært på. Men Ja, hvis det man er bliver- vildt heldig, så får man det. Og nogle gange giver den flere i streg. Men det får vi ikke så tit. Nej. Og der var en julemand. Hitter. Og det hitter all the way. Er det 3 her? Og der er flere lines. Eller nej, der er Jo. Det er mange penge. Det er 107 kroner, chat. What the fuck? Det er jo meget. Det er meget mere, end jeg har. Okay, vi har 3 julemænd nu. Det kan jo faktisk være crazy der. Hvis vi får en til en re, så har vi altså... Hit. Og en 5x. Åh, det hitter ikke all the way. Det er rigtig nederen. En 20'er er dårligt. En julemand. Og det er også må noget. jeg. Yes. Der er slet ikke stukket 2 lines. Jeg tror, det er profit. Jeg tror ikke, det er det. Det er ikke profit. Ja. Okay, men tæt på profit. Ja, chat. Tag lige med snus ud. God idé. Har lyst til mere. Vi vil gerne have en profit. Tænker. Vi kan godt lige få julemanden først, men det er ret rare. Julemand på 3. Og med Eller andet. 3x. Og med 3x. Og Chat. mere julemand. Bro, All the way. der er en fuld linje 45 kroner. i bunden. 45 kroner. For Flere julemand, flere julemand, flere julemand, flere julemand. Flere julemand, flere julemand. Karl Lad Emil nu har være. jo også en mellemkødsoperation om 2 dage. Ja, så jeg vil Som gerne... vi sparer op til. Ja. Øj. Øj, det skulle godt. Kulle. Ja. Kulle. Bro, Det er 132. Giv nu en re, din lort. Ja, jeg er enig med Karl Emil her. Se os ikke for profit her. Mors. Bro, ikke det der nu gør med. Hvordan får vi ikke profit? Gerne stålet slat. Ikke spille extra job. Nej, I Spil skal Rip hellere... City. Ja, Rip City. Og så skal I gerne bare blive ved med at køre store faktisk. Ja. Fordi det må pay på et eller andet tidspunkt, ikke? Jamen Og hvis vi løber tør penge, Ellers så Fist of og Destruction. hvis vi løber tør penge, så bare lån. Ja, lån. Lån. Gerne lånehajer, som er farlige. Ja. Og hvis I Okay. ikke tør, så... Altså, maner op, ikke? Tænker jeg bare. Det er, altså, hvis man vil game, så må man skulle have noget, ikke? Det er det. 100. I got balls of steel. Det er lige en sjov iButtons reaktion, der kommer der. Jeg rammer Queens. Kommer du mere julemand? Ja, der var en det er 3. Vi håber på, Jeg vil have at... en snus i. Må jeg også få Har du en? ikke lige taget ned, Kalmin? Jo, men, jeg også få en? altså, men du er snus. Jeg tror, vi gør lige her. 78 kroner. Det er godt. Vi kan godt bruge den 4 her. Lige holde. Så så skal vi lige. Ja, jeg skal godt. Ja, det er godt. Okay, det ser godt ud. Vi får lige 14 her. Ja, igen. Åh!
vi går bruge Det med Wilds, ikke? Det var profil. Vi er 3 små drenge her. Det er snart. Og måske man kan stadig få retrigger, selvom man har 3 udmand. Det håber vi meget. Ej, det er lidt Det irriterende. er et forfærdeligt dårligt der. Du kan ikke finde noget hele vejen. Ja, det gør vi ikke. Udmand den første. Hold kæft, Får vi ikke Cruff? Vi får smæk Cruff her. Ikke 380 i steg. Fuck, hvor er det noget der. Vi får all the way. Skyd mig. Er det Cruff? Det tror jeg. Skud. Ja, det smutter. Vi kører sgu en Juicy Fruits. Juicy. Jeg har 2 Maxons her. Hvor mange har du, Gustav? 1. Og jeg har min skæg her. Kan I se? Jeg kører helt sjælet op i toppen, og så kører jeg usaneret på halsen. Han har jo et skæg som en perker. Ja, og Men- nakkehår, ikke? Men nakkehår som en ridder i middelalderen. Ja. Og sidst skal man se, at vi fik profit. Så der skal man, 40 kroner. der skal man altid huske at købe den igen. Hvis man ikke køber sådan en her, så gider man Så gider man ikke at gamble, man tør ikke. Og Vi fik 4, fire skatter. det kan jeg godt lide. Det kan sagtens betyde store wins. Men det kan også sagtens Hvis vi lige starter ud med at få diamanter. Det handler om at få diamanter. 2 stykker. En er fint. Vi 2 tager er en. rigtig godt til os. Flere diamanter tegn. Hvad så? Flere diamanter tegn. Flere. Ej. Og giver den så lidt. Ej. Det er slut, mine damer og herrer. Tak fordi I så med i Juicy Fruits-eventyret her. Ja. Ja, det er i det mindste ikke 10x. Men det er sgu... Det er ret dårligt det her. Øh. Hvis vi får 3 nu, så er det okay. Prøv at se, jeg tror. Fik 1. Bro fik en. Skal man så run it back, tænker jeg. Ja! Køber bonus, trykker ja. Sætter den herude, trykker firkant. Firkant. Ja. Jeg har firkant-knap i min liv. Så er vi klar til en ny bonus i dag. Og ja, skal du hvad? Første. Kan det have en god dag? Igen, fedt. Ja. Ja, Chuck. Plus 3. Ja. Goddag, bonus. Så Goddag, bonus. siger man ja, Chuck. Ja, Jack. Og diamant igen. Yes. Ikke ja, Chuck. Ikke ja, Jack. Ja, Ja, Emma. Jack. Ej, for helvede. Altså, hvad med ord på Den drengen hårde der? dreng. Kom så. En scooter. Ej, Det er nice. Det er Vi har 48,6. spillet ret meget, så vi ved ligesom, hvad værdierne er. Ja, så vi rammer 7 her, men det er ikke så godt, desværre. Måske nogle flere diamanter. Jeg vil gerne tage 2 der. Måske flere her. Giv mig nu en, eller giv os nu en. Din lort. Skal vi købe en mand? Ja. Okay, så køber jeg en. Blank, altså... Det er simpelthen irriterende. Lorteslot. Køber diamant bare. Plus 3! Plus 1. Yes, plus 3! Det er sindssygt. Det kan blive stort der, mine damer og herrer. Det kan blive stort der. Det kan blive rigtig stort. I får en diamant nu? Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, det gør vi godt her. En diamant nu. Yes, Ja, en tak. plus 3. Ja. Diamant. Ja, Yes! Chuck. Plus 1. Giv Og mere to end nu en. kan være Giv mere det end en. Det er bare en. Bare en. Lad nu være, var det ikke det, der skete i går? Det kan jeg ikke huske. Hvor vi havde fucking mange spins. Ej. What the fuck? Vi får den ikke. Vi kender scriptet for godt. Vi kan Plus ikke. 1. Ja, Chuck. Altså bare syver og det vandmeloner ud over det hele. Det er elendigt. Det er nice. Det er mega. Det er... Så er det tid til de store spins. Men vi kan også bare tage en toer. Nå, en droppen. Ja, skal vi tage en drømme? Ja, det gør vi sgu. Det kender vi. Det er vores yndlingsklub måske. Nogle af jer kan godt lide den, nogle kan ikke så godt lide den. Jeg kan godt lide den for eksempel. Det kan jeg også. Vi har også noget maxwin på den. Ja, det gjorde vi en gang. Billedet kommer lige ind her. Ja. Og jeg har også fået andre store wins. Ikke maximum, men altså også store wins stadig, Ja, det har jeg også. kan man sige. Så, vi kører og aktiverer. Opgradering. Kranium. Ja, Chuck. Men det er ikke så godt. 48 optager. 48 dreng. Og vi får stadig ikke opgraderinger. Det er det mest spændende med bonus, når man ikke får opgradering. Yes, ingenting stadig. Fedt. Top symbol. Nå, bladet. Lader der ikke connector. Der ikke forbinder. Og hvis I er i tvivl om, hvad vi skal senere, så skal vi nok på den gamle irske pop. Vi skal nok få Stolte Mary. Ja, eller Tyrolia kan vi også rigtig godt. Tyrolia Ølklub.
Der er vi tit. Ja. Vi kender ejeren. Ja. Så vi gør der ind nogle gange. 5 pile. Det er et rigtig godt bej, det her. Og det er dårligt bare. Og Vi kører lige spins. store selvfølgelig. I kender dem. Og måske ikke så store. Sådan her. 12'eren. Vores yndlingspins. Turbo-drengen Og hvis man selvfølgelig. kommer ind i 5 skatter, så kan man lige så godt bare sige Hyperfit. Ja, det plejer vi i hvert fald at gøre. Og vi rammer Kings. Queens. Kvinsdrengen der. Øhm, Vi har ikke egentlig været tæt på at komme ind endnu. nej. Hvis de vil stoppe med at drikke. Ja, Er der mere Sapporo tilbage? ja, det er der heldigvis. Og så har vi lige det sidste. Det kan vi så ikke. 4 spænd. Så vi Tager. fjerner og kører 4 spil. Og kommer ind i bonus. Næsten. Tak fordi I så med i dagens video, tænker jeg. GG man. Gambles. Tak fordi I så med.